Danmark er et lille land med store og stolte traditioner for at skabe international opmærksomhed. Dansk gastronomi, dansk arkitektur, dansk design og danske varer har gennem årene markeret sig ude omkring i verden og har formået at placere os på verdenskortet. Danmark er også et rejsemål for turister fra hele verden, der ønsker at opleve den danske historie, kvalitet og unikke produkter. Virksomheden har altid haft som mål at skabe og pleje tætte og tillidsfulde relationer til kunder, producenter og samarbejdspartnere fra hele verden. Den slags relationer forpligter, men er en helt naturlig del af ånden. At skabe tætte relationer betyder alt for Klarlund, fordi Klarlund er en forretning, der lever af at være i så god, positiv dialog og relation, både til vores mærker, men i særdeleshed også, ikke mindst, til vores kunder. Så når de kunder, de skal træffe en beslutning om at vælge noget til i deres liv, som vi har mulighed for at give dem, at de vælger os til, som det sted, de går hen. Igennem årene er virksomheden blevet betroet en række ærefulde opgaver for mange kunder, mærker og partnere. Opgaver, man kun betror dedikerede medarbejdere og samarbejdsrelationer. Mit udgangspunkt for alle de mærker, vi har hos Klarlund, det er, at vi skal have lige stærke relationer med dem alle sammen. Det fordrer naturligvis, at de mærker, som vi har, også er parat til det. Men vores udgangspunkt er, at hvis vi er i familie sammen, som jeg ser det, så skal vi også arbejde sammen for at få skabt den største succes. Og det gør vi ved at investere i aktiviteter. Det kan være udstillinger, det kan være events, det kan være kampagner. Det kan være ting, der gør, at folk de tænker Cartier, Tag Heuer, Omega, Longines, Chanel, Panerai, Omega, Hublot, Rolex, Vacheron, Audemars. Hvor finder man dem? Den finder man naturligvis hos Klarlund. Og det er det første sted, man søger hen, hvis man har et spørgsmål eller er nysgerrig efter at vide mere om de pågældende mærker. Den position kan vi kun fastholde på én præmis alene, og det er, hvis vi aktivt går i samarbejde med mærket, og hvis mærket aktivt går i samarbejde med os. Gennem en række eksklusive arrangementer har Klarlund i samarbejde med sine leverandører givet kunderne mulighed for at komme helt tæt på enestående ure og smykker. Yeah, it's absolutely wonderful. We are very honored to be here and be a guest of Klarlund and to represent our beautiful brand Cartier. So yeah, we are very honored. I am absolutely amazing and overwhelmed about what Klarlund did here. It's really a fantastic exhibition and fantastic for the brands. And Tag Heuer is very happy to be part of the Klarlund family and to be part of this fantastic exhibition. At komme ind i Børsens gamle lokaler og se det, som Klarlund og deres mange leverandører har lagt i det, er en fantastisk oplevelse. Ofte så tager man til udlandet for at få sådan nogle oplevelser. Det behøver man ikke længere. Man kan komme til København, man kan komme på Børsen, og man kan se de her vidunderlige ure, og også meget, meget specielle ure. Ofte har de jo formået at få klenodier til København, som man ellers ikke ville få lov at se. Det at møde folk i øjenhøjde i det her, kan man sige, afslappede miljø og interessante miljø, det har været en fantastisk mulighed for os til at få promoveret vores ekspertise, vores brands, vores nyheder, og vi kan også naturligvis og heldigvis mærke det i forretningen. Samarbejdet med nogle af verdens førende ur- og smykkeproducenter er meget mere end bare køb og salg. Det er også et samarbejde, der bygger på dyb tillid og respekt. Det betyder blandt andet, at man kan tilbyde unikke og eksklusive produkter, og samtidig være med til at skabe markante og mindefulde oplevelser og begivenheder. Det vi gerne ville opnå, det var i virkeligheden muligheden for at give dansk publikum den samme fornemmelse, vi får, når vi tager på messe i udlandet. Det her sug i maven, det er, når vi tager ned på Baselmessen og træder ind i vores mærkers fantastiske setup, hvor de har gjort store anstrengelser for at få lov til at præsentere deres varer, så man bare siger, wow. Klarlund og Rolex har fulgt hinanden siden 1955. I begyndelsen havde man svært ved at overbevise danskerne om, at de skulle gå med et ur, der i datidens øjne virkede stort og klodset. I dag har både danske mænd og kvinder taget Rolex til sig, og Klarlund er blevet Skandinaviens førende forhandler af Rolex, med et helt unikt fokus på mærket. Sidenhen, op igennem 70'erne og 80'erne, der opstod der et øget behov for kvalitet i arbejdet, og det var fabrikkerne fra Schweiz, som kom og satte de standarder.
Og i vores tilfælde, det husker jeg tydeligt, der var det Rolex, som satte de standarder, som vi siden da har arbejdet efter. Gennem tiden er der skabt tætte bånd til en række fremtrædende sportsfolk fra både motorsport, sejlsport og tennis. Sportsfolk, der ikke går på kompromis, og som forventer det bedste af sig selv og deres udstyr. Koblingen på Copenhagen Historic Grand Prix, den var oplagt, og det vi har gjort i årene, der følte derefter, det var at prøve at gøre koblingen offentlig mere, kan man sige, tilgængelig for publikum, sådan så at det blev et officielt sponsorat af præmier, som gjorde, at Klarlund-navnet ikke bare var skjult som en del af, kan man sige, af den indforståede verden omkring historisk motorsport, men også blev en mulighed for offentligheden bedre kunne møde Klarlund i en sammenhæng, hvor de slappede af, hvor de hyggede sig, når de var ude lørdag søndag og se historisk motorsport med deres børn og få en lille øl og en pølse. Den indstilling harmonerer godt med Klarlunds holdning til måden at skabe oplevelser på, drive forretning på og på de ure og smykker, der sælges.